Men lad os prøve at placere den Og åbne den Og forhåbentlig er det ikke dårligt Det er kæmpe dårligt Hallo alle Og velkommen til første episode af Sommer med Saki Der var et par stykker der spurgte Om jeg ikke vil lave endnu en sommerserie Jeg lavede jo en lille fin sommerserie sidste år Hvor der var spillet noget Life in the Woods Vi blev ikke helt færdige med huset Men det var meget hyggeligt Stille og roligt, gå ud en lille smule. Brug nogle lækre shaders og alt det her. Og ja... Jeg kører lidt det samme i år, men så er alligevel ikke helt, fordi vi har shaders, og som I kan se her på skærmen, inden der vi genererer verden, har vi også en meget kompliceret menu. Det er ikke helt uh, biomes plenty det her, det er nemlig Biome Bundle, som åbenbart også skulle være en form for World Generator, som skaber både en masse biomes, og så er der også nogle forskellige ting, vi kan gå og udforske, så det glæder jeg mig lidt til. Vi skal lige være lidt seed, og jeg tænkte lige, at vi kunne vælge sommer. Derudover så har jeg også nogle lidt andre mods på, så det kan vi jo at lige teste, når det er, vi lige kommer ind i spillet. Så lader det til, at verden den er loaded, og vi kan nu tage lidt nærmere kig her. Så når det er at vores achievement lige er gået væk, så kan vi se, at vi har 24 sider med forskellige ting og sager. Og der er så ikke så mange måtte sige. Så 24 sider, det virker måske lige overkanten. Det er måske, måske lidt voldsomt, når man kommer ind. Men det er fordi, der er ret mange af de her sider, der består af chisel. Som vi selvfølgelig skal bruge til at bygge lidt forskellige ting og sager. Og specielt én ting skal vi bygge herinde. Vi skal nemlig have gang i noget laboratorie eller sådan noget. For vi har nemlig et mod på, som kræver, at vi skal i gang med, med lidt ting og sager. Men så har jeg også taget DeoCraft på, som vi selvfølgelig også skal kan dekorere noget, og eventuelt også kan få en lille parasol og et godt sommer- og så er der selvfølgelig hovedmottet, som jeg ikke har spillet før, Jurassic Park, nej, Jurassic Craft hedder modtet. Ja, det. men det er taget udgangspunkt i Jurassic Park, og de film der, så der er nogle forskellige dinosaurer og så videre, vi kan gå og lege med. Og så skal vi alligevel lidt have vores arkologiske side frem, fordi der er ikke rigtig nogen dinosaurer lige nu rundt omkring i verden. Altså, grise, men Jep, ellers er der ikke særlig mange andre dyr her lige rundt omkring. Vi skal nemlig selv ned under jorden og udgrave nogle fossiler, og så skal vi så derved øh, finde noget DNA for de her dinosaurer, og så skal vi vække dem til live. Og så kan vi lave sådan vores egen lille dinosaurpark eller noget lignende. Og så er der det sidste mod, som jeg bare har taget på lidt for det luls, der har vi bare øh, Lucky Block. Så øh, ja, det ved jeg ikke. Det, det er meget spændende. De genererer åbenbart rundt omkring, og vi kan også selv lave dem. Det er sådan noget, man bare skal bruge noget guld og så en dropper. Så øh, ja, dem kan vi også gå og lege lidt med. Men første skridt bliver lige, at jeg skal skaffe nogle basiske ressourcer, og så skal vi nok ned under jorden. Jeg ved dog ikke helt, fordi det er vist noget med, øh, i det her mod, der kan man ikke bare grave det her Jurassic Craft-mod. Der kan man ikke bare grave fossiler ud af væggen. Man skal vist bruge, som man kan se her, der skal man. Øh, det her fossilerne, og så skal man bruge sådan en form for papir eller noget lignende til ligesom at beskytte fossilerne, der man graver dem ud, så man ikke kommer til at smadre dem. Ja, så er der lige her. Plaster en bandage. Og det skal vi nok lige have lavet et par stykker af dem først. Men der skal vi bruge noget af det her gypsum powder, som er noget sten, vi finder nede under jorden, hvor det vi får det ud af. Så det kan faktisk godt være, at vi lige skal under jorden her til at starte med lige at få nogle ressourcer. Men allerførst, så skal vi jo selvfølgelig lige sørge for, at vi dør. Fordi nu har jeg allerede mistet min første hunger bar, og vi skal selvfølgelig ikke komme til at sulte eller noget andet dumt. Så øh, vi må lige hellere dræbe nogle af de grise her. Nu har jeg bare lige lavet træf svært på nu. Jeg plejer godt nok lige at gå ned og lave stentools, men øh, forhåbentlig så kan det her godt lige holde til lige at nakke de her grise, og så kan vi ellers bare vinde næsen under jorden. De shaders jeg sidder og spiller med hedder sidduer shaders, noget af den stil. Jeg skal nok prøve at linke link til dem nede i beskrivelsen. Øhm, men det, grunden til at jeg valgte dem her, og ikke øh, nogle af de andre som jeg plejer at spille med, det er fordi, det er åbenbart dem der fungerer bedst under jorden. Jeg var lige nødt at teste, downloadede lige en masse forskellige shaders, og de her, de skulle være nogenlunde under jorden. Hvilket det er jo ret vigtigt, når det er, at vi skal ned og grave helt vildt og voldsomt. Ja, lad os bare prøve at begive os ud i det nu. Jeg ved ikke rigtig, om det er smart. Det kan godt være, at vi skulle have noget af det der papir med ned, så vi kan lave dem her, når det er. Og vi skal nok også have fingrene i noget uld. Men vi kan lige prøve at gå ned, bare se, ligesom, så vi kan få nogle fakler og sådan det er der værd. Bare lige kigge lidt på det. Og der er nok rigtig mørkt her. Jeg kan ikke engang selv se noget. jeg kan godt være, at jeg lige skal prøve at se, om jeg kan score noget kul. Ui, der er et skelet. Så går noget kul først, så er, vi kan få et par fakler. Lol, pilene, de lyser. Okay, det er alligevel ret blæret. Det er svært at se, men lige foran mig, der er noget kul. Up til. skal vi lige have det ud. Og så skal vi lige have gang i en ovn, så jeg lige kan få noget mad. Men allerførst, så er det måske lige smartest, at vi lige laver nogle fakler. Så vi rent faktisk kan se, hvor vi er henne af. Uop til. Sådan der. Men det giver sådan en meget hyggelig stemning af de her shaders på, fordi der er rent faktisk lys, når det er, man har, uh, har, faklerne her. Der er desværre ikke lys i hånden, når man går rundt med faklerne. Det er der nogle andre shaderpacks, der benytter. Men øh, det er trods alt rimelig cool. Sådan der, så kan vi lige smide noget kød over. Skal vi se, nu bruger vi bare lige kuldet lige for nu. Jeg stod lige og om jeg skulle fyre træet ind, men så skulle jeg op i overfladen og, og hente noget mere, når der vi engang skal opgradere vores pickaxe og sådan noget, så det tror jeg ikke rigtig er nødvendigt. Men jeg håber, at I har en god sommerferie. Jeg har selv ikke rigtig mærket super meget til det. Nu har jeg jo som sådan gået og lavet det her YouTube i et lille års tid, uden rigtig at have haft noget skole eller noget andet ved siden af. Og jeg skal være lidt ærlig, og ærlig indrømme, at øh, der er dagene ligner en lille smule hinanden i den forstand, at man opdager ikke rigtigt, når der man har ferie. Og hvorfor går jeg med, med min træpikkers? Jeg har jo en lige lød en sten. Så øh, der er ikke rigtig så meget, der er ændret sig, og jeg skal faktisk heller ikke rigtig noget sommerferie i år, hvilket det er også en lille smule deprimerende, at jeg skal ud og rejse, eller en uge i sommerhus, eller et eller andet lækkert. Men øh, det skal jeg ikke rigtig i år. Også fordi jeg har snakket lidt med, med nogle folk om, at om vi skulle tage på ferie. Men det er bare smartest, når jeg har muligheden for at rejse ud for sæsonen, så er det jo en lille smule billigere, hvis der man gerne vil forskellige steder hen. Så er det ikke særlig smart at rejse her i, i de måneder, hvor alle andre rejser. Men øh, jeg håber, at jeg I også lige har en øh, dejlig sommerferie. Hvis der er i er et eller andet fedt sted henne, så kan I jo eventuelt gå ned og blære jer ned i kommentarerne. <laughs> Med alle de dejlige steder, jeg ikke rigtig selv skal. Ja, det er det super. Nu er det til gengæld også begyndt at blive varmt hjemme i Danmark igen. Så er det ikke lige så slemt at være hjemme. Det er bare mere, når det regner, så drømmer man sig. Så er der en lille smule lidt et dejligt varmt sted hen. Og det er godt, hvad vi lige skal have en ovn mere op at køre, bare lige sådan, så jeg også lige kan smelte noget jern, så vi måske kan få gang i noget gear eller tools. Jeg tror ikke, at jeg har nogen modpack med, som gør, at jeg kan lave andre former for armor. Det er meget sådan dekorativt, og så er selvfølgelig det her Jurassic Craft, jeg har med. Så lad os se. Jeg tror bare, at vi skal køre med normalt iron armor. Ja, jeg tror jeg på, at jeg går efter at få noget iron gear, sådan, så jeg ikke dør. Så ser jeg har også lige lavet en pickaxe. Og der er vel sådan, at de fleste ting i det her Jurassic Craft, det kan man godt mine med en jern Så vi behøver faktisk ikke det helt store. Til gengæld så skal vi noget at have en del guld og jern. For da vi kan lave mange af de crafting recipes, vi skal bruge for at kunne få dinosaurerne til at live. Så vi skal nok lidt derned af. Men det er faktisk ret fedt, fordi det her world generation, det skulle meget gerne også generere nogle lidt andre caves. Hvilket det gjorde bare og Plenty jo ikke helt. Så der er det helt klart en fordel ved at spille med det her for når der vi kommer lidt derned af, det her ligner godt nok case, ligesom alt andet. Men vi skulle meget gerne kunne finde nogle ret store åbne rum. Og jeg ved ikke, om der også er structures og sådan noget under jorden. Men ellers så må vi lige komme op på overfladen igen og gå rundt og undersøge lidt. Og se om vi kan finde et eller andet lækkert. Og jeg har gået forbi det her. Det er der noget for det her mod af. Og nu har jeg ikke det der mod på, hvor det er, jeg kan kigge. Eller se, hvad der er, jeg kigger på. Det er faktisk lidt så dumt, at jeg ikke har det. Det kan godt være, at jeg lige skal have det til næste episode. Men det skulle vist meget gerne være ja, det her gypsum power powder, eller hvad det er, vi lige kalder det. <laughs> så det er super. Så nu kan vi lave nogle af de her bandager. Se, vi har også en eller anden blok her. Nu mener vi den. Går den i stykker? Nej, okay, nå, det er bare marble. Okay, så det er bare noget med det her chisler at Okay, super. Jeg troede også lige, at det her var sådan noget fossil eller sådan noget. Det var det ikke rigtigt. Men vi har noget af det her, så nu kan vi lave det her, øh, de her plaster bandage. Nu skal vi bare lige bruge noget papir, så vi skal lige have noget sugarcane. Og så skal vi lige ud på jagt efter nogle får. Vores jern er også færdig med at smelte, så vi kunne meget passende gøre det nu. Lad os lige se... i, oh, hvad skal jeg lave her? Jeg kan lave... chestplate og bukser, eller jeg kan køre chestplate og så et... iron svær. Okay, nu tror jeg bare, at jeg kører chestplate og bukser lige for nu. Og så må vi lige opgradere uh, vores svær til et stensværd. <går> jeg ved godt, det ikke er det stærkeste i hele verden. Men... Sådan der. Vi spiller 1-10-2, hvis der er nogen, der er nysgerrige. Så vi, jeg kunne også godt bare have lavet en ykse, som jeg nok plejer at gøre. Men nu laver vi et sværd. Åh, oh, der har vi da allerede vores første fossil hernede. Og en lidt større godt, og vi har sådan noget, og det er også fossiler det her. Okay, lidt en skam, vi ikke rigtig kan mine det endnu, men hvis der vi lige markerer området, eller jeg lige sørger for, at jeg kan finde hernede igen, så kan vi godt lige prøve at se, om vi kan gå op på overfladen lige finde et få eller to. Og så selvfølgelig også noget sugarcane, og så kan vi prøve at se, om vi kan komme ned og få fat i de to første fossiler. Og ellers så er det heller ikke verdens undergang. Hvis der jeg ikke finder sted igen. Åh, oh, nu er det blevet nat, så der spurgte også en masse mobs herude. Og jeg har ikke nogen seng. Og der er et skelet. Oh god. <går> det er ikke særlig godt det her. Uh, men ja, ellers så er det ikke verdens undergang, hvis der ikke finder tilbage igen. Fordi det er vist ikke så svært at finde de forskellige fossiler. Og oh, vi har de første få herovre. Åh, oh, et skelet, der også meget gerne lige vil nok mig. Men nu har jeg med dig, min egen arm over, så den skal jo meget gerne have lidt svært ved at slå mig ihjel. Og oh, havde jeg mere... Nej, jeg har ikke mere jern. Jeg fik ikke engang det. Jeg så noget lige før, da jeg var nede at kigge på fossilet. Men jeg fik ikke lige det. de er det forbi det. Nå, så må vi nok nakke dem. For vi kan ikke rigtig lige shear dem lige nu. Men så der er jeg måske bare lige nakke de tre, jeg skal bruge til sengen. Og så kan vi lade en af dem være i live. Og så kan vi lige lave en shire, hvis der er. Og ellers, så kan vi bare nakke den. Så meget gør det nok okay, heller ikke forskel. Så bliver. I kan ikke fange mig. Så hvis sige, nu bare lige bliver der. Og så kan jeg lige få lov til at lave min seng. Og så kan det godt være, at vi lige skal gøre sådan her. For jeg tror ikke, jeg får lov til at sove. Det gør jeg selvfølgelig heller ikke nu, fordi der er monster tæt på. Det skal da også være kompliceret at falde i søvn, altså. Sådan der. Nu er zombierne derovre. Så nu skulle jeg meget gerne bare kunne komme op på min lille blok heroppe. Og placere en ting. Og så skulle det meget gerne blive i dag. Sådan der. Og så kan I ellers bare brænde op i helvede. Og det er en produktiv dag, vi alligevel har haft. Sindssygt med de her nye advancements. Der klarer man altså. altså så, altså, Nej, det er det Det stadig det gamle achievement system. Fordi vi ikke spiller ind i 12 selvfølgelig. Men er du galt? galt? Der var altså mange den første dag der. <laughs> jeg har ikke glemt, hvordan det var at starte forfra i en ny Minecraft-verden. Og der er også flere for deroppe så jeg tror godt, vi kan dræbe det her forår. Og så kan vi jo altid finde nogle flere, hvis det er. For jeg har ikke lige den shear lige nu. Og jeg magter ikke lige at gå ned under jorden, for jeg kunne faktisk godt tænke mig lige at bruge dagen, mens der vi har sollyset heroppe. Fik jeg min ting med. Ja, det gør jeg, så vi også godt sove igen. Men bare lige mens der vi har sollyset, så kunne jeg godt tænke mig lige at gå under og udforske en lille smule og kigge lidt på de her biomes. For det er bare, vi lige nu, ikke? Det ligner lidt bare normal extreme men de andre, vi har været i før, der har alligevel været nogle ret pæne custom træer. Og jeg har også fået et lille sneak peek på øh, Desert Biome, eller Mesa Biome, eller hvad det er. Og det ser altså også rimelig fedt ud. Der var jeg, jeg var lige ved at hoppe over det, eller jeg hoppede lige over det. Og så tror jeg, jeg snart lige, at jeg fik øje på det alligevel. Så nu kan vi godt lave en shear. Der var altså nogle flere får herovre. Men nu tror jeg nok, at, det, at vi skåner dem. I hvert fald altså for livet. Vi tager lige deres uld. Men mere gør vi heller ikke ved dem. Oj, what? Der er også øh, redstone heroppe. <laughs> Okay, på lag. <laughs> 86, 87, så er det da bare lige lidt redstone. Jamen, øh, prøv at høre, det klager jeg på ingen måde over. Altså, jo mindre vi skal ned under jorden, helt ned omkring bedrock, hvor der er, vi bare dør til alle mulige mobs. Og især hvis det er sådan nogle store åbne caves. Jamen altså, jo bedre. Så jeg tror jeg, da er lige, vi har en shire. Og oh, så kan vi ellers gå i gang med at skaffe lidt mere uld. Og så mander vi kun sugarcane nu, sådan så der, vi kan... Eller før det er, at vi kan gå i gang med at mine nogle øh, fossiler. Vi er dog ikke kommet til at se nogle dinosaurer i dag, for der er en ret lang proces fra når der man først finder et fossil, til man rent faktisk kan spåne en dinosaur, eller udklække en dinosaur. De kommer i sådan nogle små æg, nemlig. Selvfølgelig er de også beslægtet til fugle, så det giver meget god mening. Og der er meget redstone heroppe, jo. Okay, det er altså ikke helt dumt biome, jeg er inde i nu. Det er også bare ekstremt hedsbiomet. <laughs> er åbenbart redstone for days. Jeg fandt lige en pøl mere af det redstone her, så nu er vi helt oppe at have næsten fire stacks. Nu <går> skal vi også passe på, at det ikke fylder hele mit inventory. Selvfølgelig kan vi dog lave det ind til blocks. Men der er også en masse for hernede. Jeg tror også snart, vi er ved at have den uld, vi skal have. Fordi når man laver den her, det plaster her, vi fandt før, fik man så ikke mere end et stykke ud af det. Jo, vi fik ni stykker ud af den her lille ting her. Så bare et stykke uld giver os ni af dem her. Så det er, det ikke helt fjollet, når vi nu allerede har 21 stykker ud. Og oh, der er også hunde. Og så skal vi se, at jeg har en bogen, for det skal vi nakkede før. Åh, oh, jeg tvivler på, at det her kommer til at lykkes, men... Nej, <laughs> du har en grøde lille satan. Det kunne have altså have været perfekt lige at få en lille hund med på min lille rejse. Så skal vi se, om vi kan finde nogle flere skeletter på et tidspunkt. Fordi så skal vi altså lige prøve os, om vi kan følge på bones, og så må jeg lige komme her tilbage. Eller finde nogle andre ulve. Så jeg, fandt, jeg også lige øje på et par køer herovre. Det kan godt være, at vi skal nakke dem. For jeg ved ikke, om vi skal bruge leder til noget specielt. Selvfølgelig, hvis vi vil lave den shiny er det ikke helt dem der her, eller bøger, er det også ret smart. Så dem kan vi også lige nærke på vejen. Wow, okay, det havde jeg så alligevel ikke regnet med. Jeg fandt lige noget jern heroppe på overfladen. Jeg er lige ved siden af de køer, jeg nakkede lige før. Og så inde bag det jern, der var jern i her, så der var guld. <laughs> okay, så vi... det øh, de normale regler til, hvad der angår, hvor det er årste spawner, dem kan vi i hvert fald altså godt skrotte herinde. Jeg har stadig ikke lige fundet diamond eller noget. Men altså, guld cool plejer at være på lag, hvad er det, 28 og ned? Det er det i hvert fald ikke her. <laughs> vi er stadig helt oppe ved overfladen. Vi er dog ikke... Okay, venter også på nogle andre lag, end det er normalt, fordi det plejer at være på lag 64-63. Og her der er det på... Ja, vi står på 53 lige nu, så det er på en lag 52 eller sådan noget. Og oh, jeg fandt de her mærkelige stolper, og så tænkte jeg, okay, har det her noget med en structure at gøre? Og så giver han en og på den, og så tænkte jeg, okay, det har det ikke, fordi der var ikke rigtig noget. Men herovre bagved, der gemmer sig alligevel en kiste, så det må have et eller andet med noget at gøre. Okay, det havde ikke, <laughs> det havde ikke meget med noget at gøre. Det var ikke de mest specielle items, vi lige fik her. skal vi også lige se overvej. hvad kan vi godt droppe? Vi kan godt lige lave de her redstone ind til blok, så de ikke fylder så meget af med det inventory. Fordi de her saplings, dem vil vi alligevel gerne have med, for jeg ved ikke rigtig, hvor mange forskellige træer, der spawner rundt omkring. Jeg tror kun, jeg har set øh, oak, i hvert fald, når det gælder med, med træer med blade på. Så er der selvfølgelig noget spruce lige her, men det er lækkert nok lige at få nogle, hvor var det, dark oak. Ja, der kunne sætning. Det er dog ikke nok til at lave et helt træ. Men vi fik en egenøkse med. Det er bedre end både mit svær og øksen. Så nu kan vi bruge det i et våben. Så vi også lige lidt plads i med lige der. Det er ved at blive mørkt, og jeg har stadig min seng, så jeg kan sove. Men jeg tror lige, at jeg venter lidt. For jeg vil jo gerne lige se, om jeg kan få en hund med på min lille fær. Så hvis det er, at det lige kan blive nat, og der lige spawner skelet, så kan jeg lige prøve at gå rundt lige og farme et par stykker af dem. Og så kan vi eventuelt være heldige, at vi lige får en jeg ved en 5-6 bones eller sådan noget. Det bør næsten være nok til at tame en lille bit af ufer. Der er det første offer. Jeg kan se skelet. Kan bare overgiv dig. Det er lovligt. Nede på jorden. Ingen bones. Okay, men vi har allerede nogle øh, her, og det var ikke dem, jeg så lige før. Så det er nogle andre nogle, så der spawner åbenbart en del af dem i det her biome. <laughs> What? <laughs> jeg skulle lige så sige, var det her Amplified, eller var det et kæmpe højt biome, men det her, det er sådan flyvende øer jo. Og ja, der er et vandfald derovre, så vi kan rent faktisk komme derop. Okay, det ser mega awesome ud. Der bliver vi nødt til at lige at gå hen lige bagefter. Men allerførst først, skal vi lige holde fokus. Ja, er der nogle flere skeletter? Øh, ja, der er et dernede. De er godt nok nærme med de bones her. Jeg har kun fået en enkelt, og jeg synes, at jeg har slagtet et par stykker. Jeg har dog fundet den her, eller det her i mellemtiden, som er sådan en... Ligner lidt en borg eller noget, så det skal vi også ind og prøve at se, vi kan undersøge. Og forhåbentlig er der et par bones derinde. Og der er dog lige et skelet med her, som vi lige kan nakke på vejen. Se ned med den, og den droppede rent faktisk en bogen Okay, så vi har to. <laughs> det, er, det er alligevel dobbelt så godt som det, vi prøvede før, da det var, vi kun havde en enkelt, ikke? Men med matematik lige der, så forhåbentlig er det nok, men det plejer det bare ikke at være. Jeg synes, de, de plejer at skulle bruge en del de ulve der. Så se er en dør, og er der nogen knap? Der er ikke nogen knap, så vi bliver nødt til at bare at... Vi kan først lige banke på. Der er ikke nogen, der åbner. Så vi bliver nødt til at bare at bryde døren ned, ned med den. Åh, oh. Hvad har vi med at gøre her? Okay, så et par armor og en par zombier. Okay, zombierne skal vi måske lige have styr på først. Sådan der, ned med dem. Okay, så hvad er det vi har på de armor her? Der er nødvendig, der er... Når er det til at komme ud igen? Der er et pressure plate eller alt muligt. Når der er også et pressure plate her. Ah, så vi kan godt komme ud, men vi kan ikke komme ind. Okay, det er altså et meget ugæstfrit hus, vi har med at gøre her. Eller borg eller hvad det er. En øh, jernskål lidt brugt, men jeg tror heller ikke vi kan klage over lige et iron tool mere Skal vi se, kan jeg bruge det her rotten flesh til noget? Nej det kan jeg ikke, okay så væk med det Skal vi se, nogen mods der kan man jo godt bruge det til noget Så har vi et stykke cobweb Der er det ikke særlig smart at droppe mit svær, for jeg vil gerne den og kigge Der er nemlig en sti dernede. Den anden armor har et par jernbukser Og et skjold så Jeg vil godt lige at reparere mine jernbukser Men nu har vi allerede lige lavet et par Så det er ikke det bedste i hele verden vil Godt at vi lige skal tage armor med måske Hvis der vi gerne vil bygge noget men ellers så skal vi bare ned i kælderen og op på taget. Og stigen den er i kiel. Øh, jeg ved ikke om det er det er godt eller skidt, men lad os prøve at droppe her ned og håbe, vi ikke dør. Så vi skal også lige sætte nogle torches, så vi kan se noget. Okay, så er der en masse kister hernede, og jeg kan spotte noget til en T derovre. Øh, og så er der ellers altså bare en masse, masse der kopper. Okay, det er godt, hvad vi lige skal gøre. Eller, okay, det er godt, hvad vi lige skal grave os ned, sådan stille og roligt, sådan, så vi ikke bare lander lige der, hvor de gerne vil have mig til at lande. Okay, så hvor slemt står det til hernede i den her kælder? virker altså ikke til, at der er blevet gjort ren her i lang tid. Der var sådan sindssygt mange spændende væv. Og de æderkopper her, de har bare fået lov til at mutere i al evighed til umenneskelig størrelse. Okay, lad os prøve at se, om vi kan komme ned af. Jeg tror at nogenlunde, at vi er good nu, der er en spawner hernede. Så det kan godt være, vi lige skal have... Så for, at den ikke kan spawne mere. Åh, oh god. <laughs> Løber de her æderkopper i koppen, der er blevet skubbet derind? Øh, uh, okay. Jeg kan stadig høre på, par æderkopper. Åh, oh, oh god. Og oh, med et skelet på. Okay, det er godt på den vis, at vi kan få et stykke bone ud af det. Rigtig dårligt på den vis, at det både kan skyde på mig, mens der står fast i det her kobbøb. Sådan der. Der blev de sure på hinanden. Åh, oh, skelettet døde ikke, men det gjorde det der. giver mig dog ikke en eneste bone, altså. Der er noget sindssygt, i. Åh, oh, der er også noget i ovnen her, der. Okay, nu stopper vi altså lige. Sagde <laughs> noget, der kommer. Lad mig nu kigge. Der er glas i den her ovn, det er der sikkert også over i den anden, så. Og sand er faktisk heller ikke dumt, for det tror jeg også, vi skal bruge til det forskellige. Men det kan vi godt lige til med... Eller så er det de der kister derovre, der ligner, at de har et eller andet vigtigt, ikke? Og okay, nu er jeg så træt af at sidde fast i det koppe bliver. Det er sket for mange gange, at jeg er faldet ned, og så lander jeg i det. Så nu laver vi altså lige et jernsvær også. Boom, sådan der. Og så kan vi lige mine det her koppe, eller lige fjerne det. Så hvad har vi med at gøre? Vi har noget brød. Det er jo ikke helt dumt til noget mad. Jeg har bare virkelig, virkelig fyldt inventory efterhånden øh uh, skal se, den skal vi nok ikke bruge til noget. Og oh, stringer er meget godt at tage med, da vi laver en bue. Og ellers en sapling. Tror jeg tror ikke, at det er mest for de fulde. Jeg har set ret mange oaktræer, så det er nok heller ikke det sværeste lige at få fat i. Hvad er der en anden kiste? Der er også bare lige på æbler. Og oh, et stykke brød. Og den sidste kiste, et enkelt stykke guld. Okay, øh... Uh, Nå må jeg nok være ærlig og sige, at jeg ved ikke, om det er worth at komme herned efter det stof der. Glasset kan da også godt være, at vi lige tager det med. Det Har noget, jeg vil bytte det ud med? Nej, <laughs> det har jeg jo ikke rigtigt. Okay, lad os lige gå op på taget, inden uh, vi smutter videre for den bygning her. Jeg kan allerede nu bare høre zombier, så jeg <laughs> har på fornemmelsen, at der gemmer sig et eller andet. Nej, okay, det er nok bare uden for bygningen. Okay, ikke rigtigt noget, der vil dræbe mig. Er der et Okay, der var noget, der <laughs> så er der var noget, der vil dræbe mig. Men ellers så er der bare et par kister. Okay, lad os håbe på, at det er lidt bedre end bare noget simpel mad. Flamebow. Okay, nu oh, jeg har jeg stadig ikke nogen bue. Så stopper vi altså ud kopper. Hvor kommer I fra? Klatrer I bare op? Jeg tror ikke, der er flere. Okay, jeg tror, vi er good. Nå. er ikke helt dum, hvis der vi laver en bue, så kan vi øh, bare dræbe vores fjender med ild. Okay, det er nu her, så altså virkelig lidt inventory problem her. Hvad skal vi droppe? Vi skjoldet. Jeg tror ikke, jeg skal bruge det til noget. Den anden, der har vi også en flambo Okay. Jeg ved ikke, om det er præcis det samme, men det ligner det lidt. Kaktus er måske heller ikke dumt at tage med, bare hvis der vi kan finde noget kaktus, der vokser rundt omkring. Så er det nok heller ikke helt dumt at tage med. Og okay, det er så ret fedt ud, det vandfald der. Og oh, der er også en ravine her. Okay, hvor der er der er en mineshaft dernede. Okay, jeg skal vi lige holy creeper. Nå, ja, men apropos fedt, så lad os tage tilbage til uh, de flyvende øer derovre og lige kigge lidt nærmere på dem. Jeg skal dog lige se, om vi ikke lige kan få en, en hund med på, på vejen. Okay, så der har vi vores lille firebenede ven. Skal vi se, er der flere? Der er også nogle dernede. Okay, please, er du ikke også en grådig satan? Stå nu stille. Okay, den vil overhovedet ikke mig, den der. Så tager vi bare en af dens venner i stedet for. Den der kommer hen mod mig, ikke? Nej, den løber også væk. Okay, den her, den er cute. Ja der fik vi den. Okay, lækkert. Skal vi se, har jeg noget farve til den selvspånd? Det har jeg ikke Vi kan lave noget grøn farve, hvis der vi synes, det er pænere. Men lad os bare lade det forblive rødt indtil videre. Okay, jeg ved ikke helt, hvad det er, vi skal kalde den. Jeg ved, vi lige skal finde et godt navn til den på et tidspunkt. Men lige nu, der lader vi den bare lige forblive uden navn. Nu skal vi se, hvor var det henne? Det var derhen, hvor det vandfald var. Så lad os se på, at vi kan komme op på den her flyvende ø. Og i de her træer, det er der heller ikke bare normale jungletræer. Der er da også øh, lavet noget custom her med roden hernede, ser lidt anderledes ud. Og grenene faktisk også. Jeg tror, de her de er nok lidt federe at lave træhus i, hvis så var, man gerne vil lave noget den stil. Sådan et cozy lille sommertræhus. Det er måske heller ikke en <laughs> helt dum idé. Men lad os altså prøve at komme herop og se, hvad der, er, der gemmer sig. Jeg kan allerede se, at der er en eller anden form for cave derude i det fjerne. Okay, det går desværre ikke hele vejen op, det her vandsystem. Det håbede jeg også lidt på, at det ville gøre, men vi kan selvfølgelig sætte en blok lige øh det er der, skulle vi meget gerne være stand til at kunne komme op på. Og der, ja, så må jeg lige grave resten op. Men det ligner ellers bare sådan en ja, stor flyvende del af landskabet. Og oh, der er også, oh, der er lapis helt derop. Sindssygt, er der guld eller jern eller sådan noget derovre. Og jeg tror muligvis, det der er diamond. Det er meget langt ude i distancen. Og jeg har selvfølgelig op til installeret, så jeg kan zoome. Og oh, ganske rigtigt. Hvis det der ikke er diamonds, så ved jeg snart ikke, altså. Ej, det skulle det meget gerne være. Så det er altså lidt sindssygt, at vi kan finde diamonds allerede helt deroppe. Og der er der også en eller anden form for blok. Jeg tror måske, det var det, vi kiggede på lige før. Det, der gav os, hvad var det, det hed? Gypsum. Gypsum. Det er der, <laughs> Altså vi skal prøve at undgå at udtale navnet på. Og det var lapis, vi har mørket det over? øh, det har, jeg ved ikke. Jeg, I må sige, hvis det jeg kommer til at bruge den her for meget. Den er zoom effekt, men nu, <laughs> nu er jeg endelig fundet ud af, hvor den er af. Nu kan jeg zoome på forskellige ting. Og der er magma-plok ned på den der vulkan. Så, så er også ret lækkert. Nå, det ved jeg ikke. Jeg skal nok prøve at holde den lidt i ro, den her zoom-effekt. Og lad være med at bruge den for meget. Fordi at, øh, altså det der, det kan man godt blive træt af, ikke? <laughs> så ind og ind ud. Men øh, den er selvfølgelig meget nyttig i ny og næ. Så er jeg næsten oppe på overfladen. Og der er også jern helt op, altså. Lag 144 finder vi simpelthen jern. Okay, det kan jeg altså, det kan jeg stadig ikke lige komme over, af det her med årsne, det er så, så sindssygt. Øj, øh, vi har også min lille ven med. Jeg har, jeg troede lige at være en lille smule nervøs for, at han måske kunne komme herop, men det kunne han godt. Han kunne godt tv herop, herop, så det er super. Der har vi en busk. Den her er vist nok for Jurassic Craft, hvis jeg ikke husker helt forkert, ikke? Så dropper vi en stik måske. Boom. Mm, det kan jeg så selvfølgelig ikke se, men det er jeg ret sikker på, at den er. Jeg ved, kan jeg dog ikke lige huske, hvad vi skal bruge den til. Og der spawner også op. der er grise derovre. Okay, det her er så altså også et ret fedt sted, hvis var, man skulle bygge en base, ikke? Jeg ved dog ikke, at de lige hvilket tema det skulle være. Men øh, man er også sådan i stand til at bygge en base op på den her flyvende ø. Jeg tror bare, det er ret irriterende. Jeg har jo ikke rigtig nogen gode mods, der gør, at jeg kan komme nemt op og ned. Så øh, jeg tror, jeg vil blive ret stresset i længden over, at jeg skulle op og ned af det vandfald der. Jeg, selvfølgelig kunne jeg bygge en eller anden pisten-elevator eller noget lignende. men man, jeg tror bare, vi finder os et sted nede på jorden og bygger dernede. Altså, jeg er ret sikker på, at det der vand... Nu prøver vi at give det et skud. Ja, okay, det var det. Okay. Jeg var lige lidt nervøs for, at jeg ville falde ned og dø der på et tidspunkt, men øh... Uh, nope, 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 Jeg er god. Og min hund er også god, ikke? Åh oh, jo, super. Og oh, vi har også uh, sugar cane, Det glemte jeg helt at kigge efter. Det har jeg nok siddet og råbt til sidste sekund for jeg tror ikke, I er forbi lige før. Dropper vi altså lige den bus der, så vi håber ikke, den er vigtig. Og så tager vi noget sugar cane i stedet for. Lige foran mig. Ja, der er nok lige diamonds. Helt hernede på jorden. Let's go, altså. Første episode. Diamonds. Helt op ved overfladen det var ikke lige sådan, jeg regnede med, at det skulle gå, men jeg klager da i den grad ikke over det. Hvad jeg til gengæld klager en lille smule over, det er, at jeg ikke har noget plads i mit inventory. Og oh, hvad skal jeg droppe? Du, Jeg tror også, det er jer, der kommer til at ryge lige nu. Der kan vi jo altid nævne nogle flere. De er ikke så dyre. Og så kan det godt være, at vi lige skal lægge os til at sove. Jeg tror bare, jeg gemmer de her diamonds for nu. For jeg ved ikke rigtig lige, en diamond pickaxe ville måske ikke være helt dum, hvis det veldig, hvad der lige, alligevel skulle have en tjernetable på et tidspunkt. Så kan vi jo mine noget obsidian. Jeg tror bare lige, jeg gemmer det. Jeg ved ikke lige, om er der er noget, jeg kan bruge det til inden for det her mod. Ja, der er sådan en laser, vi kan lave. Åh, oh, vi skal næsten se det fedeste. Udover der er dinosaurer, Så kan vi lave en Jeep. <laughs> den ser ikke så lækker ud her. Men det skulle åbenbart være en rigtig Jeep, når der er, vi får den lavet. Den er dog rimelig dyr. Vi skal have fire hjul, og det kræver, at vi har fundet en masse squids og noget slime. Og øh, og sådan noget. Så det er nok ikke noget, jeg går rundt og samler. Hvad er det for en skygge? Det er det bare en ko? Det er en gris. Kæmpe gris. Nå. Men det kræver nok lige, at jeg har en base og sådan noget, fordi altså, alt det her, det kan jeg jo ikke have i mit inventory. Men den skal vi 100% også lave. Jeg ved ikke rigtig, om den er effektiv. Jeg har lige prøvet den. jeg så bare et billede af den, og den er hjerne Jeg glæder mig virkelig til lige at se, hvor god den er. En anden ting, vi også kan glæde os til, det er seriens første Lucky Block, Det her, det er den, der kommer til at bestemme. Er det godt, eller er det skidt for den her serie? Kommer det til at gå op og bare, Kommer det til at gå ned og bak? Er det en god serie? Er det en dårlig serie? Kommer det til at... Ja, altså... Er det vejen frem, det her, vi har med at gøre? Tror jeg, nu sætter vi lige vores woofer herover, ikke? Fordi du skal ikke dø. <laughs> bare hvis det her virkelig, virkelig uheldigt. Skal du se, den har 0 i lok. Det ved jeg ikke, om de alle sammen har, eller om der rent faktisk står, om de har minus eller plus lok. Men lad os prøve at placere den. Og åbne den. Og forhåbentlig er det ikke dårligt. Det er kæmpe dårligt. En <laughs> Elder Guardian. Okay, så er det bare at skynde sig lige at mine vores ovne, inden der er, vi som sådan øh, bare støder fast her for evigt og ikke kan mine noget som helst. Okay. Er, hvad får vi, at vi får en svamp ud af den, hvis vi nakker den? Hmm. <laughs> Nej, prøv at, jeg lader bare den stå der og stå og rundt, altså jeg tror ikke, der er nogen grund til, at vi skal lege alt for meget med den. Giv mig det koblestående tilbage igen. Sådan. Hvorfor? Kom op igen. Det er en katastrofe, den her serie, altså. Der kunne vi altså godt lige have fået et eller andet lækkert ud af den logi Block. Nix, du giver mig simpelthen bare ned Guardian. Og der er altså andre træer. Her der har vi et bio med Dark Oak træer. Og jeg går ud fra at bladene så også er Dark Oak. Det er der er jo ikke rigtig forskel på teksten mellem Dark Oak og Oak endnu. Men det kunne man næsten tro, ikke? Så der kunne jeg sikkert skaffe nogle flere af dem, hvis der er så. Raus, ud af min inventory, så jeg har mere plads. Jeg kunne alligevel ikke lave et helt træ alligevel mere jern. Lækkert. Og mens vi husker det, så kan vi jo lige gøre sådan her. Nu skal vi se, bør, bør jeg gemme noget Altså, det bør jeg jo nok, men det gør jeg ikke. altså, <laughs> nu laver vi lige... Nu skal vi se, hvor den var henne af, hvordan den var crafting recipe. Nu laver vi lige noget af det her bandage her, så vi skal bruge noget af, det, vi miner fossiler. Så der 27 stykker, så kan vi altså mine 27 fossiler. Det er ret mange fossiler. Jeg ved dog ikke, hvor stor sandsynligheden er for, at man får noget godt ud af sit fossil. Men er. Uh... Prøv ja. Det virker som om vi har ret mange skud i bøssen lige her. Og det der så er der også rimelig cool ud. Var sådan en helt nøgen klippe, og så er der lige noget bevoksning oppe på toppen. Ah, okay, det var den ikke. Der var også noget træ der. Men så er der også bare sådan en kæmpe grotte der, og der er også en kæmpe grotte dernede. Og fordi man er de her shaders på, så har man bare dybden. Den mister man bare 100% i de her grotter her. Så, eller fordi det er så mørkt, så det ligner bare, at den fortsætter af uendelighed. Så det er ret, ret lækkert ud. Det her er bare med et ordentligt smule trist, ikke? Den hedder Extreme Hills. Selvfølgelig genererer bjerget sikkert lidt flottere end det gør i normal Minecraft. Men vi skal ud og finde nogle af de helt lækre biomes. Og oh, lidt lapis med på vejen. Det tager vi da også. Og oh, vi tager også lidt her. Det tager vi da også meget gerne med. Så nu kan vi rent faktisk internere hvis det er det, vi har lyst til. Vi skal nok dog lige finde en lava pøl selvfølgelig, så der vi kan få noget obsidian. Og oh, så brugte jeg alt mit papir, det gør jeg også. Okay, så vi skal finde en, noget mere sugarcane, hvis der er. At vi gerne lige have lavet en bog. Og oh, det ligner heller ikke rigtig noget, der vil generere naturligt det her, vel? Noget brick og noget sten. Og hvis der man laver en lille smule gravearbejde, finder man... Ingenting. <laughs> okay, jeg håbede lidt på, at der ville være gennem en kiste eller noget. Nope. Øh, virkelig? Jeg føler mig skamet. Og oh, flere diamonds. Let's go. Nu tror jeg så godt, at vi kan begynde at frose en lille smule med dem. Fordi nu har vi altså bare 11 stykker. Mester 2 simpel. Kan du noget, eller er du her bare? Gå bare, vi lige skal sove, så vi kan se lidt nærmere på den. Ej, lad os prøve at grave ind i den. Er der noget spændende, eller er du her bare for 100% distrahere mig? Fordi det virker der sådan nogenlunde... Okay, den fortsætter. Hvor langt fortsætter den her nedad? Den fortsætter den ned dertil. Okay, så er der ikke noget nede i bunden. Er der noget til dem? Jeg tror det ikke Jeg tror bare, det er sådan en ø, udsmykningsting med mindre, der gemmer sig en kiste. Nope. Okay, hvis vi miner os hele vejen ned igennem, Nope. Og oh, vi rører sikkert ned til stenet lige om lidt. Ja. Yeah. Okay, jeg tror ikke de, der gemmer sig noget i den her totembal. Så nu har vi bare smadret en bygning i hele grund. Men er der så noget oppe i den her brønd? Eller hvad er det her? Det er også en bygning. Okay, jeg troede bare, det var sådan en lille bitte brønd helt oppe på toppen. Men det ligner en eller anden ruin. Som... Heller ikke rigtig har noget til sig, eller hvad? Er det en skorsten måske? Oh, er der et hus? Ja, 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 se. Okay, og en iron golem og det hele. Se, det her, det er, hvad jeg snakker om, ikke? Et hus med noget kage. Øj, oh, er det heksens hus? Er der en heks? Og noget... Der er nogle lugs. Jeg tror, det er noget minecart, halløj. Pumpkin. Noget hey. Men så gør det da, hvad vi allerede har et hus. Så burde vi jo slet ikke finde mere. Nej. jeg skulle så sige, det var en heks, men det var en villager. Cleric, it's the... What? En emerald for et stykke redstone sygt dårlig byttehandel, altså. Åh, oh. bones. Hvis der vi gerne vil have en hund mere. Øh, okay, det er jo et kæmpe hus, det her. Så er Iron Golem med os herop. der står Iron Golem. Og døren. Når man kan rent faktisk komme ud. Jeg troede, det var genereret ned i jorden. Men det er... What? Okay, det er jo mega hyggeligt, det her. <laughs> Men også lidt skræmmende, fordi <laughs> det er jo ret godt bygget, det her hus. Det sætter jo kæmpe pres på mig, at jeg skal bygge noget, der er pænere. Men til gengæld, så kan jeg jo bare overtage det, ikke? Så kan vi sige, at øh, det her det er lige mit hus, her fra første episode. Det er min øh, min lille sommerovernatning på min lille ekspedition. Så tager jeg rundt her, og så øh, har vi lige fået lov til at overnatte her. Nu vil jeg meget nede krævning, men der mangler lidt en anelse her. <laughs> jeg overvejer lidt, om jeg skulle lave en bue, og så eventuelt lige smække den sammen med den flamebog, jeg har. Og det er der også en kiste, vi kan se. Oh, Jurassic Record. Okay, så det her det er jeg ret sikker på, at vi skal bruge til at få øh, Pigeon Ace. Så en du et eller andet. Uh, jeg ved ikke, om det så er... Okay, det kan godt være, at det er noget, der spiller musik, ikke? Og det er bare mig, der er en hat. Men jeg tror altså, det er noget, vi skal bruge til det her dna noget med at lave forskellige ting og her Og en powerbo, det kan vi helt lave Eller powerbue, det kan vi helt bruge til vores bue. Name tag, perfekt til vores hoon. Og så er der nogle af de her actionfigurer, som ikke rigtig er dinosaurer. Men det er sådan en actionfigur af dem Så der har vi en Tyrannosaurus actionfigur Jeg ved ikke hvor stor den er Så det kan godt være vi lige skal placere den uden foran Så kan vi prøve at se Den skal vi også 100% have med Hvis der vi laver vores egen ting Så kan vi lave sådan en øh uh... hvor stor er den? Okay den er ikke så stor Den er ret lille Den kan vi godt have stået indenfor måske Og så er der Okay den er så endnu mindre <laughs> Men når det, det vi også så størrelsesforholdene Det giver meget god mening At den her T-Rex den var kæmpe uh, Hvor skal vi stille den? Vi kan placere den her Inden for... Den skal ikke stå i vejen for trappen vi placerer nede foran. Der er masser af plads. Boom, T-Rex. Super duper. Og i der kan jeg også se, der er forskel. Så det her, det er vist uh, hunden. Og... Ja, så kan vi... Øh, det her, det er handen. Aha, så handen er den grønne, ikke? Og hunden er den sådan lidt brun Okay, og så kan vi placere den lille. Den kan vi placere hen på bordet, for den fylder ikke så meget. For Mr. Skeleton. Og... Jeg kan ikke placere den oven på den slap der. Så, det var så lidt i meget. Tilbage, Mester Skeletor. Sådan, så står du dernede. Men jeg har lavet noget med guld, så det var, vi lige kunne slutte episoden af med en lille Lucky Block. Det tænkte jeg, at det er. det er på tide, at vi får noget godt i den her Lucky Block. <laughs> så jeg tænker, at vi lige kan rette op for den katastrofe, det var tidligere. Ja, der var vi spornet ældre Guardian. Vi går dog stadig lige lidt væk fra huset, ikke? Og prøver at komme lige med en lille buffer her. Nu skal du lige ind i huset, bare lige hvis det går galt, så kan vi altid flygte herind. Kom lige med helt herind. Så den der, så har du Mr. Iron Golem, der lige passer på dig, hvis det er, at alt galt i verden kommer til at ske. Og så kommer jeg lige ud her, og er klar til bare at spurte ind igen, hvis det hele går galt. Øh, ja, det er jo så selvfølgelig lidt nederen, kan man sige. Øh, det var ikke lige det, jeg regnede med, Måske, jo, gør, at der ske. at jeg kan komme herud. Åh, oh, jeg har ikke noget vand. Åh, oh, ikke helt, det er varmt. Mine tæer, de brænder. Åh, oh, jeg sidder fast i kroppen. Okay, please, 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 ikke alle mine items. Åh, oh, pjure. Øhm, så gør vi lige sådan der, og sådan der, hvis der jeg dør. Åh, det var... Det var mildest talt uheldigt. <laughs> H, hvordan? Hvad? Nå, okay, der er heldigvis... Nå, det har jeg har Greystone på. Okay, det troede jeg ikke, havde. Nå, jeg har været altså sådan en death beacon. H, hvordan er det lige det der sker for mig? <laughs> Og først til en Elder Guardian, hvilket det var nederen, så tænkte jeg, okay, så vender mit held heldigvis, og så bang, direkte ned i lava, altså. Okay, heldigvis mistede jeg ikke alle mine items, det havde været lidt smule nederen, ikke? Nu var det lige gået så godt med at få skaffet redstone, og diamonds, og guld, og noget jern, og... Rian, og... Puff, men hvordan kommer jeg overhovedet derned ned igen? For jeg kan jo ikke bare lige hoppe derned, ned, fordi jeg graver mig inden, og der er en masse blocks, der skal smadre, så det kan godt være, at vi lige skal have styr på en pickaxe, inden vi bare løber derhen af. Oh god, det var ikke sådan, jeg regnede med, det skulle gå og vi er dog ikke så langt væk hjemmefra, fordi jeg tror, jeg gik i sådan en ring, da var, jeg var rundt og udforske. Så er der er faktisk kun 400 bloks derhen af. Men jeg vil lige vise jer... Øh, jeg ved ikke rigtig hvad det er. Det er sådan en blanding mellem desert og en mesa, det her. Det er altså også super cool ud. Det ligner næsten sådan, sådan en... Jeg ved ikke, en eller anden form for blandet is eller sådan noget, ikke? Fordi der bare er det her sandstone, og så blandet med de her forskellige øh, kledlag. Og terracotta, som det nu hedder. Og så er der nogle... Øh, Små sådan så det ikke var en helt død Og der er rent faktisk også kaktus, så og vi behøver ikke at gå og bære rundt på det Det kan vi altså godt finde nu Endnu et biome, som vi kan har set før På vej hen, der er en lille birch -skov her Sådan nogle store, flotte birketræer. Og så ellers bare En flad græsplæne, ikke rigtig så voldsomt indbydende Og derudaf, det ligner Et sted, hvor vi skal hen af, en palme Og der er faktisk to palmer Jeg kan mærke det derude, vi skal ud og holde ferie Ud ved stranden Slå en øh, lille camp op. Okay, bro, det her det bliver det første sted, vi tager hen, når der er, vi lige får fat i vores gear. Okay, hvis jeg er heldig, så har jeg noget iron her i ovnene. Uh, i, eller noget, jeg tager det ud. Nej, okay, jeg har lidt. Puh, så der. Okay, så jeg kan lave en jernpickaxe, så går det bare en lille smule hurtigere, end jeg skal bruge tre. Jeg tror ikke rigtig noget med, så det her det er sådan min sprint lige nu. Men det var da rigtig heldig, vi ikke tog min hund med. Det havde altså været så ulyst, det var, at jeg ikke kunne holde den i live mere end et afsnit. Åh, uh, det ved ikke været godt. Nå, no. jeg tror ikke, det er Greystone, vi har på, der laver de her beacons. Jeg tror bare, det er det er map, vi har på, der gør det. Se, det er faktisk lidt irriterende at være i den her beacon. så hvis jeg lige kunne komme herud, ville det bare være super duper. Men alle mine items skulle meget gerne ligge hernede, forhåbentlig er de ikke døde, der er ikke gået 5 minutter. Så jeg tror, jeg er Gucci og får dem tilbage igen. Se, vi skal ikke for langt ned, vel? Øh, uh, nej, de ligger lige der. Phew, okay. Det var heldigt. Men det er jo selvfølgelig også ret godt, fordi så kan vi jo godt sætte et uh, waypoints rundt omkring. Så hvis der jeg finder noget interessant, så kan jeg jo bare lave et waypoint. Nu har jeg snakket lidt her løbende med episoden, om at jeg skulle huske alle mulige forskellige steder. Jeg kunne selvfølgelig bare lave et waypoint nu. Det havde jeg lige glemt, at jeg kunne. Men det er super. Jeg tror dog, at det her, det er det, er det for første episode. Jeg snakkede godt nok om, at vi ville gå hen til et andet sted. Men jeg tror, at det er det første, vi gør her i næste episode. Så vi kan lukke døren. Det er der, der gør i F5 mode. Der lukkede vi den. Super. Så der må vi lige gå hen og se, om det er det ultimative feriested om det er der, hvor vi skal starte vores fantastiske sommerferie her i Minecraft. Mig og min lille søde hund. Så må vi også se at komme i gang med lige at få skaffet nogle af de her fossiler. Nu når vi ved, hvordan det er, vi gør, så må vi lige se, om øh, ja, vi bare kan få samlet til bunke. Og så skal vi have bygget et eller andet stort laboratorium eller noget lignende. Eller i hvert fald bare et laboratorium af en eller anden art. Og så, øh, så tror jeg, vi kan gå i gang med at se, om vi kan skaffe nogle forskellige dinosaurer. Og øh, Ja. Så skal vi også altså have lavet den bil der. Det glæder jeg mig altså. Det er en af de ting, jeg glæder mig der mest af. Dinosaurer. Rimelig cool og alt det der. Men altså. Vi er jo bare ude at køre i den store Jeep. <laughs> Nå. No. Tusind tak fordi du har taget med på den her video. Hvis du godt kunne lide den, så må du meget gerne give den et like. Og hvis det er, at du har et eller andet spændende, eller har spillet det her før, og har nogle gode fisk, eller et eller andet, du vil dele med mig nede i kommentarerne, jamen så er det stedet at gør det, det. Gør det. Og ellers så må du bare have en fantastisk god dag, og en fantastisk god sommerferie. Farvel.